I får lige en dobbeltkrammer. Tak. Og vil I med ned til presserummet? Ja. Kom med mig. I får lige lidt vand også. Sådan. Vi kan bare følges ned her. Prøv at høre, hvordan har I det? Ikke særlig godt. Men på den anden side, altså, det ville også være forfærdeligt, hvis det var en af de andre, der røg ud. Fordi alle fortjener at være med i det her. Og så var det bare os, der skulle tage den for holdet først. Ja, der var ingen, der ønskede at være først. Hvordan har hele det her forløb været? Det har været fantastisk. Mega altså, jeg har aldrig nogensinde lært så meget på så kort tid før. Nej, sådan har jeg det også. Altså, I er søskende, er det godt, I har haft, altså, I ligesom har haft hinanden til at støtte hinanden op og... Helt klart. Ja. At hvis nu, vi har en masse, der sidder og kigger med herhjemme, ikke? Hvis nu, er der noget, jeg gerne vil sige til jeres fans, eller dem, der har siddet og kigget med, har I et eller andet, I gerne vil sige? Altså, tusind tak til dem, der har støttet os. Ja, dem, der har lagt en stemme, og dem, der har støttet os. Og, altså, vi ved jo, der er ikke nogen, der har stemt os ud. Nej. De andre fik bare flere stemmer end os. Ja. Fortsætter I med at synge? Selvfølgelig. Ja. Altid. Vi vil aldrig nogensinde stoppe med det. Så selvom I ikke ser os i X-Factor længere, så ser I os helt sikkert på et andet tidspunkt. Det er godt. Prøv at jeg skal lige sige, at I kan faktisk ikke se det, men det vælter med medvielser ind på vores skærm med rigtig søde beskeder, og de elsker jer alle sammen noget. Nå. Ja. Prøv at tusind tak, og vi ses nede i presserummet lige om lidt. Det var hyggeligt med jer.